I dag er vi taget på strået i Aarhus for at høre om folks mening om selviscenesættelse på sociale medier. Lad os komme i gang. Går du meget op i likes og følger på de sociale medier? Ikke sådan synderligt meget. Nej. Nogle gange ja. Hvis jeg lægger et rigtig fint billede ud på Instagram, så ønsker jeg da, at folk skal se det, men udover det, så nej. Ja. Når I sådan lige får et like, går I så lige og kigger, hvem det er og hvor mange? Eller? Ikke altid. Sådan, man følger lidt med i det, fordi der kommer notifikationer og sådan nogle ting, men det er ikke, fordi jeg er sådan, oh my god, hvis der ikke er 30, så sletter jeg billedet. Nej, ikke rigtigt. Altså, nogle gange så kommer der notifikationer ind om, at de har liket mit billede, og så er det jo fint nok. Kan du godt finde på at slette billedet, hvis der ikke sådan kommer nok likes? Ja. Har du gjort det mange gange? Nej, men lidt gange. Hvad med jer andre? Gør I ikke rigtigt det? Nej, ikke helt, nej. Har du nu så lagt noget op, som du måske har fortrudt? Altså, jo, men så har jeg sådan slet det igen. Nok nogle gamle, kiksede billeder. Da jeg var mindre, det andet sådan noget underligt op. Så er det i hvert fald noget, jeg har fortrudt sådan lang tid efter. Så har det været sådan min gamle status om, at jeg sidder og spiser saltstænger eller sådan noget. Ja, da man var yngre, så har man jo lagt noget op, som man måske har fortrudt. Hvad er så, der gør det pinligt ved, at det, du har lagt saltstænger op for lang tid siden? Altså lige det var faktisk, fordi jeg arbejdede som lærervikar, og nogle af mine elever sådan scrollede langt tilbage og var sådan saltstænger. Har I så set andre, der har lagt noget op, hvor I tænker, ej, det skal I sgu ikke lige lægge på nettet? Det har vi godt nok. Ja, der er nogen, der har lagt nogle lidt forvisende billeder op af andre mennesker. Altså, jeg har mange. Altså, jeg kender mange sådan pæfærd, som lægger alverdens ting op, som jeg umiddelbart tænker kan være ret ligegyldigt for mig og for alle andre. Men jeg tænker også, at det skal de da have lov til. Altså, det er frit, hvor meget man vil bruge det, tænker jeg. Det var så folks mening om selviscenesættelse på sociale medier her i Aarhus. Tak for denne gang.